Så er det lørdag, og der læses, og der forberedes til en ny uge. Jeg tror måske, at det er den mest populære uddannelse, altså ingeniøruddannelse, fordi der er fremtid i det. Der er ingen arbejdsløshed, det er arbejdstagers marked, der er gode lønninger. Du kan være i alle brancher, fordi software er alle steder. Det er jo vores trafiklys, det er vores tog, det er vores computer, det er alt muligt. Altså undervisningsformen er jo holdbaseret og klasseundervisningsbaseret som ofte. Der er lidt forelæsninger, men ellers er det jo som regel, det er det, jeg synes også er det fede ved uddannelsen, det er, at de snakker om et eller andet emne, de viser os nogle eksempler, og så har vi øvelser bagefter, og så gør vi dem. Mm. Så næsten alt, hvad vi lærer, det omsætter vi til virkelighed. Ja, det er ret fedt. Det synes jeg er enormt fedt. Skål! Så er vi så nørdede, at vi sidder og laver computergames, mens vi drikker øl. Vi har en meget tæt kontakt med underviserne. Så hvis man har nogle problemer eller spørgsmål til undervisningen, så er de meget large på, at man bare kan få hjælp, når man spørger. Og det har også været meget gruppebaseret. Det synes jeg også er meget fedt i forhold til, at man ligesom bygger det meget op på, hvordan det er i den virkelige verden. Ja. Så er jeg på vej til fodbold efter en lang dag på universitetet. Jeg har lige været hjemme og vende. Men det er bare mega vigtigt for mig og min hverdag, at jeg kommer ud og rører mig. Jeg kommer lige ud og laver nogle andre ting. Kommer lige væk fra det hele, så jeg kan få genopladet mine batterier og blive klar til en ny dag. Det, der kom bag på mig, det var, at det var det her med, at de sagde, at det var et fuldtidsstudie. Ja. Det er 37 timer, og det er også måske 40 timer, og det er måske også 45 timer. Og selvom du ligger 45 timer, så kan du ikke nå at forberede alt. Og det tror jeg virkelig kom bag på mig. Altså, det er virkelig et studie, der kræver noget. Helt i starten, så er det det der med, der bare kører elektronik på elektronik på elektronik, så man får også meget sin start, hvor man tænker, kunne jeg ikke snart lave noget software? Man skal vide med det der elektronik, at det er der rigtig meget af på de to første semestre. Men det er ikke en ren softwareuddannelse, før du rammer fjerde semester. Nej. Selvfølgelig er det en fordel i starten, at du har programmeret, siden du var 8 år gammel, og du kender en computer ud og ind. Men hvis du er en succesfuld ingeniør, så skal du også have det medmenneskelige med.